Să tu tot mi-l fa. Bara för att bli min tjänste. Jag säger. Lad mig lige tælle ud, for det er ikke helt ufarligt. Jeg har brug for, at du hjælper mig med at fælde Trump. Det er slut med at handle herude. Det er mit område nu. Jeg vil have, du arbejder dig ind på. Du taler om en mand, hvis sjæl fuldstændig rådden. Vi har vores egen regler her. Vores verden. Vores broderskab. Jeg har brug for det her. Kriger. Premiere 8. oktober på TV2.